Så er vi på hotellet. Vi er på hotellet. Vil du sige navnet, Erling? Kevin. Simpelthen, tak. Det er du lidt bedre til, end jeg er. Godt, og Erling han står og sætter tider til i morgen. Vi skal op. Vi skal sove dejligt længe. Vi skal sove til klokken 8, simpelthen. Og det er længe for os arbejdende folk, der vågner klokken 5. Eller for mit vedkommende i hvert fald, når man skal på arbejde. Ja, værelset er ikke stort, det vi er kommet hen på, så vi laver lige en meget lille roomtour. Her er de to senge, vi skal sove i. Vi troede, vi havde en anelse mere plads, må jeg godt nok indrømme, men det dækkede fint op. Til gengæld, så er vi, der er lige en nettopose med nogle af mine ekstra ting. Vi er meget centralt nede i byen. Vi er lige ved åen i Aarhus. Der har vi vores sko nede i mørket, og herover, som I ikke kan se, der er der et lille bord, man kan sætte ting af på. Og her der har man til jakker, og der er lidt håndklæde og Erlings kasket. Og her er badeværelset, der er ikke optaget, men igen, man får, hvad man betaler for, den er sat forkert i. Så når der er rødt, så er der altså ledigt herinde. Bum bum, badeværelse og toilet. Goddag, goddag. Ekstra toiletpapir og spand til bind, toilet, og så har jeg lige hængt håndklædet op til at tørre hænder i. Vi har begge to noget på toilettet, så der er lige lidt håndsæb løst, og så er der sådan en fin lille kropsæb og hårsæb, som man kan bruge. Og bruskebinden, ja, det er sådan, ja, lige netop, det er ikke så meget mere end det her. Jeg fik lige et nak af den her. Et nak i nakken af en hylde. Ja, det er godt. Så det er, når jeg, så er der et fjernsyn og et lille kort og en smule te og sukker, og der er også kaffe i den, så vidt I kunne se. Og så er der ellers alt vores harpengud, vi lige ved at få pakket ud. Yeah. Så er det lidt senere på aftenen, hvor Erling og jeg har fået pakket ud, og jeg har været i bad. Der er lidt TV2 i baggrunden, og vi sidder og får lidt hvid kakao og ja, lidt hyggesnoller, som man siger. Så er Erling og jeg på tur. Vi er på vej ud til et sted i Aarhus for at hente en pakke, som jeg har købt. Og bagefter så står den på letbanetur, så vi er ellers på Sjejsidi i Aarhus og ser de aarhusianske busser og seværdigheder. Og Erling han er fuldstændig solklar. Der har ellers været rigtig overskud og regnvejrsagtigt i dag, ikke Erling? Ja, det var det under måneden i hvert fald. Ja, der regnede det faktisk. Og jeg kan se, nu begynder der også at komme lidt sol ind på mig, så det kunne simpelthen ikke passe bedre. Nej, når vi skal ud, så skinner solen. Det er fuldstændig. Så skal jeg også lige have rettet håret lidt og have fundet solbrillerne snart, kan jeg se. Åh ja. For tur. Vi skal ud og hente en nederdel fra resten, som jeg har købt over Twinsale. Så det glæder jeg mig til at prøve at vise frem mig alt det der senere. Men i første omgang på tur til at hente nederdel. Så er Erling og jeg kommet tilbage til hotellet. Det kan man meget tydeligt se, når man ser alt mit harpengud, der ligger her. Vi har lige holdt en lille pause på en halv times tid ved at skyde på med lidt beroligende musik, og så man kunne nå på toilettet. Og nu kommer den store overraskelse, hvordan min nye nederdel den ser ud. Da-dam, da-dam, da-dam. Vi hopper lige ud på badeværelset. Ta-da! Nå, okay. Nu skal jeg lige have den rigtige vinkel her, ikke? Ja!
Det er nemmere at se i virkeligheden, ja. Men det er en mørkegrøn nederdel, som har slis foran, og, eller flæser, og så er den en anelse længere bagpå. Det er en anelse svært at se i de her spejle, men sådan er det. Og det synes jeg lige, at jeg vil vise jer. Erling og jeg, vi er lidt langsomme i dag, men vi regner da stadig med, at vi skal ud og prøve letbanen og ud til den gamle by i Aarhus. Og så håber vi, at vejret bliver lidt bedre, fordi nu har der lige været regnskyld igen. Det har været sådan et underligt vejr, ikke også, Erling? Der skifter hele tiden mellem sol og regn og midt imellem. Ja, og nu har det holdt op med at regne igen, ser det ud til. Hej derude, tak fordi I så med. Jeg bliver desværre nødt til at dele den her video op i to, fordi ellers så bliver den alt for lang. Jeg fik desværre ikke delt alle detaljer med jer, da det blev en lidt hurtig video, så jeg nåede slet ikke at fortælle om turen derhen og min nye lækre Michael Kors taske, som jeg er rigtig glad for. Det kan være, at jeg gør det på et andet tidspunkt. Busturen. Eller om den lidt sjove tur, Erling og jeg havde på busturen, da vi skulle ud og hente min nederdel. Ikke så meget, da vi skulle derud, men mere det der med at finde frem til stedet, hvilket ikke var så svært. Og så, hvordan vi endte med at komme tilbage igen, hvor vi ikke skulle stå og vente i en halv time. Det var en sjov oplevelse. Men det er en historie, I må have til gode. Nå, men i næste uge, der kommer det også til at handle om Aarhus-turen i del 2. Og der får I endelig lov til at se Erling og jeg køre med letbanen. Og så ender vi et ret så sjovt sted, som I ikke selv havde regnet med. Og hvor det er, det må I vente til næste uge med at finde ud af. Og hvad for en restaurant vi ender på om aftenen. Og hvad for et kendt center Erling og jeg, vi besøger dagen efter i videoen. Det må jeg også pænt vente til næste uge med at se. Men tusind tak, fordi I så med. Og som vi altid skal huske at sige, hej hej derude. Husk at passe godt på jer selv og hinanden derude. Hej hej.